Det alt, alt, er blevet, alt er blevet mere fortravlet, fordi ja. at vi får de her indtryk hele tiden. Fordi alting går meget mere hurtigt, end det gør engang. Du, du går ikke over og banker på hos folk og siger, hej, jeg kommer bare lige forbi, så tænker folk, du er psykopat. Altså, ja. det, er jo det der med, at vi skal have aftaler, og vi skal gerne masse tre aftaler mere ind om dagen, end vi overhovedet kan, Kapere, og når det går så hurtigt, så kan du bare mærke det på samfundet. Det, mm. Folk spørger ikke engang mere, må jeg hoppe over? De siger, jeg har kun den her salat, jeg hopper lige foran. Det oplever jeg tit, ja. altså i brosen, hvor jeg bor inde i, i, i København. Ikke? Altså, det, det er jo helt uhyggeligt, at, så for, at, at folk, uh, bare hopper. Og folk bare øh, forbi hurtigt uh, med bilen, for at komme op mm. og holde for rødt, fordi man bare hele tiden er nødt til at komme videre, <laughs> hvor man tænker, med hvad, din fucking idiot? Og jeg gør det selv. Ja. man tænker, at det er okay, at, at det er lige før, at, man, at nu er det bare noget, man siger bla, bla og jeg må lige huske en dag med mindset, hvor jeg sætter mig ned og mediterer. Eller sådan ja. noget. Det, er noget, men det er meget sjældent noget, man gør længere. Man hvis har man, tanken om, at man vil. Hvis man stresser, så er det sådan lidt cute at sige, hvorfor er det, jeg stresser? Og hvad, hvad er det, der har fået mig til at stresse? Fordi det er jo ikke vores status quo, at vi skal rende rundt og stress. Det er jo ikke sådan, vi er skabt som mennesker. Altså, vi er jo skabt som mennesker til at ja, ja. slappe slap af og, og prøve at lave nogle rammer omkring en selv. Altså, jeg ved jo på mig selv, at jeg kan godt lide faste rutiner og faste vaner. Nok meget mere end de fleste. Uh -huh. øhm, og jeg tror også, hvor min, min kæreste, min forlovede, hun, hun kan nogle gange også tænke altså, du er sgu lidt rigid, ikke? Mm. Men det er fordi, jeg ved, jeg kender mig selv godt nok til, og andre, altså, min familie vil også synes, at jeg er rigid. Åh, oh, nu prøver han noget nyt igen, eller ah, nu er han i gang med den der dille der. Jeg ved du, hvorfor du gør det? Jamen, det er fordi... For at det jeg... at lyde som om, jeg har svaret, ja, men, men, jeg ved, hvorfor jeg gør det. Jeg at... kender mig selv godt nok til at vide, at jeg har en ryggrad som en fucking regnorm. Mm. Så begynder jeg på nogle ting, øh, så bliver jeg ved med at gøre det, og Er der det noget mere alvorligt end sociale medier, du ikke kan kontrollere? Vi kan bare klippe det. Slik. Mere alvorligt end det. Nej. Nej. Fordi jeg har noget med, eksempelvis nu snakker vi om de her barndomsissue, mm. jeg har noget med, at ho, nu har jeg sagt min mening, det kommer måske lidt hårdt ud, selvom jeg faktisk kun holder mig på min egen banehalvdel og bare beskytter mig selv. Mm. Men så kan folk tage det lidt hårdt, så har med, Ej, bagefter jeg have, at jeg giver en bøf. Ja, undskyld, du ved ikke. Og når jeg har gjort det, så får det virkelig dårligt, når jeg mm. gør noget, jeg ikke har lyst til. Øh, og den manglende kontrol over sig selv, som jeg har arbejdet med virkelig længe, den bliver jeg så fucking irriteret over, at jeg tænker, det er bank mig uhyggeligt, at jeg ikke har kontrol over mig selv og hvad jeg gør, at så er jeg nødt til at have styr på, at jeg kun spiser 15 gram ris, og jeg skal have så mange ting i kalender, og der skal bare være styr, som om, at så har jeg, altså, jeg skal kontrollere et eller andet. Mm -hmm. Og jo mere, altså, jeg, jeg har behov for at have alle de der meget faste aftaler, og vi sidder i bilen kl. 6.00, ikke kl. 6.01, jo mere ved jeg, at der er et eller andet shit over mig selv, jeg ikke har styr på. Jeg ja. bare. <laughs> men det, er, men det er da også rart. Du har en mor, der det. skaber skabet, har du ikke? Eller, så. Jeg, dyr og sådan noget. Ja, det det. Men jeg forstår, hvad du mener. Ja. Altså, 100. Altså, fordi at, at, Men jeg kan bare godt lide, jeg kan godt lide det her rammer her. Men jeg, kan også godt lide at eksperimentere med nye ting. Mm. Altså, for mig lige nu er det sådan noget med... Prøv at se, om jeg kan stå op klokken Fem. Det, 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 går, så ikke så godt, men, men mm. øh, og der vil jeg gerne være ærlig omkring. Men, men og det er prøv og du at man, kan... har læst det der med, at man behøver kun at sove 7 timer. Nej, altså, nej fordi jeg er meget ja. sådan, nu er jeg jo selv en stor fan af Eric ikke? Mm. og han siger jo altså, alt mellem 7 og 9 timer, altså, og det er forskelligt fra person til person. Og jeg tror, at mit sweet spot er sådan noget otte og Det er sådan, har jeg fundet ud af, det kan man ikke. Det der, jeg typisk ser, at jeg har det godt i løbet af en dag, hvis jeg sover 8,5 og Ja. Øh, virker sindssygt godt for mig, men så skal man jo også gå sindssygt tidligt i seng. men så prøver at se, og nu er jeg, øh, det er det. starter jeg tidligt, og så ser jeg at jeg kan få mit, mit kolde bad. Mm. Og så nu har jeg prøvet også at... Det gør at, noget, det kolde bad. Ja, og så har jeg prøvet at, at se, om jeg kan få noget meditation ind, hvis jeg overtræner tid i morgen, eller sådan noget hvor jeg lige sådan sidder og slapper af. Det er noget nyt. Men det er fordi, jeg kan mærke, at jeg har brug for det. Og så, øh, men man kan jo i virkeligheden... Altså, det er så irriterende, men man kan jo få, hvad man gerne vil have, ikke? Altså... Mm. Det er, det er jo ligesom, hvad vil jeg gerne have, og hvordan får jeg det, og så går man ud og tager det, ikke?